Nicolaj Krarup Christensen, velkommen til Rungsted. Tusind tak. Et skifte, sådan et hurtigt skifte, kan jeg forstå. Hvad skete der? Ja, det gik sgu rimelig stærkt. Jeg var i Finland, og så ringede jeg, havde nogle gode samtaler med min agent, og sagde, at jeg kunne komme her til at spille ind til 20-VM, og ja. Så havnede jeg her i Rungsted, og det er jeg utrolig glad for, at få masser af spilletid og frem og tilbage, så det er jeg glad for. Og et skifte på den her tidspunkt af året, hvad er sådan kort skyldes det? Ja, altså der ligger en U20-VM lige rundt om hjørnet, som jeg gerne skal overvise mig frem på, og det følte jeg ikke kunne blive i HBK, hvor jeg ikke spillede den spilte, som jeg gerne ville have, og det kunne Rungsted tilbyde, så det er jeg utrolig glad for. Jeg går selvfølgelig ud fra, at du har fulgt lidt med i Metalligaen, ja. Selvom du har været udenlands. Hvordan ser du Rungsted-hold, du kommer til nu her? Jeg ser, det er meget skadespræget, men det, jeg synes, vi har et rigtig godt hold, og nu har jeg ikke været så meget på træning, og kom direkte ind til kamp her i Herning, men jeg synes, at det er et stærkt hold, jeg har her i Rungsted, og ser frem til at spille flere kampe sammen med drengene og noget. Ja, du blev kastet hovedkuls ind i det. Kan du lige kort sætte et par ord på, hvordan det, hvor stærkt det egentlig gik? Jamen, det gik utroligt stærkt. Jeg var i Finland dagen af kampen mod Herning, og så om 7 om aftenen, og egentlig igen, da kontrakten var faldt på plads, og så var det bare at pakke hele min lejlighed ned og finde det hurtigste fly hjem til København, så ja, det gik utroligt stærkt. Det gjorde det. Og I blev kastet lidt for løverne ja. I Herning. Men lad os tage den kamp i glemmebogen og kigge lidt fremad. I har en kamp mod Gentofte her fredag. Hvordan ser du frem til den kamp? Det ser jeg selvfølgelig utrolig meget frem til. Første kamp på hjemmebane, og det glæder jeg mig utrolig meget til at få spillet lidt hockey og få lidt, ja, bare spille hockey. Det glæder jeg mig utrolig meget til. Jamen, du skal nok få masser og se til i hvert fald. Tusind tak for det, og velkommen til. Tak.